Okay, hej alle sammen. Det er sgu nok lige lovligt for mærke til det her. Men jeg vil jo bare gerne have en tur med. Når nu er Angst og Agnes og mig, vi skal op og forsøge at tanke. Men I kan overhovedet ikke se mig. Så hvad hedder det? Og det tænker jeg jo nok, men jeg vidste ikke, hvor slemt det ville være. Jeg synes jo bare, at nogle gange er der jo nogle af jer, der gerne vil høre lidt om min angst. Og hvad hedder det? For eksempel var der en, der spurgte i går, hvorfor jeg ikke bare kørte i herr Andersen. Eller hun sagde så herr Madsen, hvilket jeg blev uforskammet sur over. Men hvorfor er jeg ikke bare kørte i bilen ind til frisøren? Og det gør jeg ikke, fordi jeg kan ikke lide at køre ind til København i bil. Det er så endnu en angst, og det er irriterende, men sådan er det. Jeg kan heller ikke lide at tage op og tanke, så det er sådan noget, jeg gør om aftenen, men det er endnu værre faktisk i dag, og det har jeg jo snakket om, fordi jeg ikke ved, om mit kort det virker, fordi det virker som om, det er lidt knækket, plus jeg har fået en ny pinkode, som jeg skal aktivere, og alt det giver mig psykoondt i maven. Jeg har været ude på at lukke om 100 gange, inden jeg skulle køre, så ikke så fedt, men nu kører vi ind på tanken. Og så kan det være, at der er lidt mere lys. Den ligger heldigvis lige siden af, hvor jeg bor, hvilket er rimelig smart. Hvis jeg så også bare tog at bruge vaskehallen, ville det være super fedt, men det tør jeg heller ikke. Så der er mange ting at rode med, når man har angst. Men så holder vi her. Og så er det jo spændende. Altså hold da kæft, prøv lige at se mig. Nå, men så er det jo spændende, om jeg kan få lortet til at virke her. Det finder vi ud af nu, så hvis I bare bliver her, så går jeg hen og ser, hvad jeg kan finde ud af. Så. Ja, vi slukker lyset. Jeg skal jo lige have nøglen med til at åbne benzindækslet. Nå, men det gik. Nå, men det gik jo. Ej, altså, I kan jo overhovedet ikke. Altså, det her, det er jo ikke til at optage. Vent, jeg prøver lige at pusse. Jeg prøver lige at pusse på jer. Det hjælper ikke meget. Se, hvordan jeg ser ud. Men ja, okay, det har været en lang dag, ikke? Så nu burde han være fuld. Ham den gamle her. Så ja, det gik jo. Jeg fik ikke skiftet koden, men det er fint nok. Altså kortet virkede der, selvom det er lidt knækket i det. Så jeg burde egentlig have ordnet dæktryk, men det kan jeg overhovedet ikke overskue endnu. Nu kommer jeg ud i mørket igen, så det kunne være, at vi egentlig bare skulle holde her og hænge ud lidt sammen. Men det skal vi altså åbenbart ikke, så. Nå, men ja, så tænkte jeg, at I lige så godt lige kunne komme med. Ej, hvad fanden er det for noget? Nå. Jeg tænkte, at jeg lige så godt bare kunne komme med mig ud og køre lidt. Vi kan da egentlig godt lige tage en tur rundt, hvis der er, I har lyst til det. Selvom I ikke kan se mig. Skulle vi ikke det? Så bare for sjov. Hvad hedder det? Jeg havde jo uploadet tidligere i dag. Nu får I vist det først den her video i morgen. Men den der iced coffee, som jeg havde håbet på, ville få en masse hits. Man håber altid på, at en video den ligesom går viral på grund af et eller andet. Du ved, med YouTubes algoritme, halløj, det er ikke noget, I overhovedet gider høre om. Men ja, den har ikke fået så mange views, så I er nok lige glade med det shit. Med iskaffe, men ja. Ej, der var et pindsvin. Jeg håber ikke, det var dødt eller noget. Oh my god, det var inde i kanten af vejen. Jeg håber virkelig, det bare lå og ventede på at komme over. Lad os lige køre ned ad denne her vej her, så vi lige kan hygge snakke lidt. Ja, så hvad hedder det? Det er jo det. Det er sådan en ting, jeg godt kunne tænke mig.
et eller andet sted, ligesom jeg fortalte jer om alle mine, nu kommer vi altså ud i nogle bump her, ligesom jeg fortalte jer om min personlighedsforstyrrelser, det var sådan selvfølgelig ment sjov, men alligevel ikke vel, fordi jeg har så mange underlige forskellige idéer, lige meget hvad jeg kaster mig ud i, om det boligindretning eller hvad det er, så er jeg bare altid all over the place, og det er sådan, nu har jeg sådan en idé om, at jeg godt kunne tænke mig også at lave nogle videoer, også for ligesom at komme lidt mere ud, men hvor jeg ligesom tager jeg med nogle steder hen og filmer sådan en hel dag, ligesom inde hos frisøren og sådan noget, men sådan, ja, bare rundt omkring i naturen og sådan noget, hvor det ikke bare kun behøver at være super sjovt hele tiden. Ja, det må jeg tænke over, hvad jeg kan finde ud af. Der er heller ikke penge til det i øjeblikket. Men jeg tænker jo også over, hvis kanalen vokser på et tidspunkt. Det kunne være spændende at tage med nogle steder hen en gang imellem. Se, nu er jeg nervøs, når vi skal hjem, fordi der var kun én parkeringsplads, som jeg ligesom kørte fra, fordi at de der håndværkere stadig fylder det hele. Så hvis den er taget nu, så er jeg på fucking skideren. Altså, jeg får så ondt i maven over sådan noget. Jeg håber ikke, at der er nogen, der har taget den. Så... fordi alle pladser er taget. Nej, jeg holder bare her alligevel. Jeg skal lige rette op, ikke som så vanligt. Fordi, ja, der var én plads, der jeg kørte, og den er nemlig taget nu. Det er altså lige før, at det ikke går. Men det må gå for nu. Der er ikke andre pladser, så... ja, så... tænder lyset. Ørgh, nej, det keder jeg sig ikke. Hvad er det? Ja, så det er jo spændende, ikke? At være ude og køre med mig i mørke, og jeg ved ikke hvad, men jeg kan lige pille jer ud. Jeg ved sgu ikke, om det her det er noget, vi kan bruge til noget. I kan ikke se noget. Oh my god. Ej, det er næsten ikke noget, jeg kan uploade. Altså, det er nærmest for pinligt. Synes jeg ikke. Ej, hvorfor kan jeg ikke få fat i min taske? Ej. Prøv at se. Og det er jo også bare lortelys. Altså, det gør ikke noget godt for mig. Men hvad gør overhovedet det egentlig? Noget, der gør. Jeg kan overhovedet ikke begribe, hvordan jeg har parkeret her. Altså, kan jeg overhovedet holde sådan her? Holder helt skævt. Ej, ikke noget at gøre ved det. Lige nu, du. Jeg er pisse ligeglad. Det er ikke, jeg er så træt af den parkeringsplads. Den er fuldstændig... oh my god. Så, hej. Så er vi inde i opgangen. Og jeg går op. Så kan I endelig se mig. Men ja, her bor jeg. Det var den her dør heroppe, der blev filmet dengang, hvor jeg afslørede mig selv som bitterfisen. Så sad de herude, og så var min hoveddør her på forsiden. I kan lige se den her. Den her hoveddør. Den var på forsiden. Eller Ekstrabladet. Hvor der stod, her bor bitterfisen eller sådan noget. Fuldstændig sindssygt. Det kommer jeg aldrig over, tror jeg. Så mærkeligt, at nogen gad interessere sig for det. Nå, men ja. Så nu er vi hjemme, og ja, undskyld. Men jeg ligner et eller andet, der er løgn. Så jeg ved ikke, det der med at være til frisøren og se ordentligt ud en halv dag. Nå, så larmer han inde på værelset. Så ja. En halv dag, det er, hvad vi kan klare. Jeg ved sgu ikke. Hold da kæft, hvor det hele det roder. Jeg burde faktisk gå i gang med at rydde op nu. Nu har jeg i hvert fald fået benzin på, så langt så godt. Og tak fordi, at I tog med. Selvom I ikke kunne se mig halvdelen af tiden. Så jeg ved ikke, hvad det er. Det bliver for en psykovideo. Men vi skal jo have lidt at være i hvert fald endnu, ikke? Så ja, men tak for nu. Og jeg må hellere få bare lidt styr på det her køkken, for så jeg... hold da kæft, mand. Ja, så der er nok at lave her i lorteboligen, ikke? Derude i gang, der står der et WC-bræt, jeg har fået naboen, så ja, det skal vi også have fundet ud af, hvordan vi gør med. Så ja, der sker altid noget her. Måske ikke noget banebrydende for jer, men der sker altid et eller andet. Så, men tak for nu, og vi ses. Hej.